Lift. Det er jo en flot koncert, I har haft. Hvor mange år har I haft sådan noget? Det er så 4. år, vi har. Bare ikke i den størrelse. Hvad gjorde, at I startede sådan noget? Det var et koncert med et kor nede i forsamlingshuset hernede for 5 år siden. Og der spurgte jeg dem, om de ikke kunne tænke sig at prøve at komme ud på kraftværket, Vestbjerg Vandkraft, og spille derude. Og det sagde de ja til, og det var sådan set starten. Hvad har så gjort, at det er blevet større i år, end det plejer? Det er Danmarks dejligst, at vi tog kontakt til dem. Og hvad er Danmarks dejligst? Jamen, Danmarks dejligst, det er nogle minifestivaler, der er arrangeret af Rasmus Nør, som skal skabe et fællesskab i de mindre byer, i stedet for, at det altid er de store byer, man holder koncerter i. Og det synes vi egentlig, det passer ret godt her til Vestbirk, fordi vi er en lille by, kan man sige. 200 indbyggere. Ja. And I'm probably going to die. And the worst part is I'm going to die with you on my mind. Oh no, doctor, please help me, doctor. Hvordan er det så gået i år? Jamen i år er det gået super godt. Meget bedre end vi havde turde håbe på. Vi har normalt, når vi holder koncerter, så har vi måske omkring 500-600 mennesker. Og i år har vi i hvert fald været over 2500 mennesker. Så en vellykket dag. Så det er ikke blot folk fra Vestbirk? Nej, det er det ikke. Vestbirk Musik og Sports Efterskole, der kommer jo mange elever og spillere også, og der kommer jo mange forældre og bedsteforældre og søskende med derfra. De tæller godt. Men har I ellers indtryk af, at det er noget, der skaber opmærksomhed i en større omegn? Ja, det tror jeg. Det har vi hørt langvejs fra, at det er kommet hertil. Det er kommet taxaer fra Hinderup og noget og læser folk af. Min næste sang, den hedder Mad World. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces, bright and early for the daily races, going nowhere, in their tears are filling up their glasses, no expression, hide my... Godt, Rasmus. Hvorfor Danmarks dejligst? Jamen, jeg synes, at Danmark Dejligst Festivalen har mange gode sider for mig. Jeg kommer ud og spiller nogle steder, jeg ikke har set før. Jeg får lov at være sådan lidt opdagelsesrejsende. Danmark er sådan et fint land, når man kommer ud fra store byerne, synes jeg. Man kan bare se her, hvor vi holder fest, eller kan man sige, den er jo så om bag ved buskene. Der sidder 1000 familier og hygger sig lige ved Gudenåen. Det synes jeg er sjovt at være med til. Det handler meget om kammeratskab også. At få et forhold til dem, der planlægger festerne rundt omkring i landet, selv være med i det. Og så også være med til, at byer samles om en opgave, og det tror jeg på gør, at
i det store billede, Danmark bliver et sjovere og hyggeligere sted at bo, hvor vi passer bedre på hinanden. Så for mig går det, giver det mening på mange måder at lave Danmark Dejligst. Hvordan tænker du, at dine sange og din optræden medvirker til at skabe en god havefest her i Vestbirk? Ja, altså... Jeg kan i hvert fald mærke det her med, at der ikke er nogen hegn og vagt, og scenen ikke er så høj, og folk har kommer hinanden ved. Det er ikke sådan fremmed, fordi man lærer hinanden at kende, når man arbejder sammen. Så det til sammen, så skaber de her ting en ånd, der tror jeg åbner menneskehjerter. Andre bands bruger måske en storskærm med billeder, som rører dig. Der prøver vi sådan at bruge fællesskabet og den danske natur til som virkemiddel. Så får man åbnet sit hjerte, og så kan jeg komme ind med mit budskab, som er livsglæde, håb og kærlighed. Og det kræver et åbent hjerte at komme helt ind og aflevere den slags musik. Og det har været svært for mig at finde nogle scener, der egnede sig helt vildt godt til det, jeg laver. Så nu bygger jeg det selv sammen med nogle rigtig dejlige mennesker rundt omkring. Spiller du noget nyt i dag? Jamen, det gør jeg. Nu er det... Hvad er det? 5 år siden, jeg kom med en plade, tror jeg. Eller andet. Det er lang tid siden, jeg har haft travlt med at bygge Danmark Dejligst. Men jeg har saftsusme også nået at få skrevet 10 nye sange. Så der kommer en plade til efteråret, og jeg tror, vi kommer til at spille 6 nye sange i dag. Så det bliver... Det bliver også spændende at se, hvordan folk tager imod det, ikke? Ja. Noget er der på spil. Også vejret, når man er blevet festivalsarrangør, ikke? Vi jo, der har vi så også været heldige, det er jo... Hvordan finansierer I sådan noget? Vi har haft nogle gode sponsorer ind over, ikke? Og så har vi et majsalg og noget der nede på stedet, ikke? Og der har været andre med boder fra de nærmeste byer, små byer, ikke? Og solgt, og de har skæbet godt kassen. Så vi regner med, at det kommer til grund. Vi har ikke helt opgørelse endnu. Og der er ikke noget, der hedder entré? Nej, det er gratis. Det er. Og det er jo Rasmus Nørd, den koncept der, det har de jo bestemt, at det skal være gratis havefest. Kommer de så med nogle penge? Nej, men de har så ølsalt. Ja, det tjener de så på. Ja. Ja. Der skal mennesker til sådan noget, altså. Når I ikke har så mange penge at gøre med, så er det jo ikke betalt arbejdskraft. Nej, det er det ikke. I Vestbirk, der er der bare rigtig stor og flot opbakning til at være frivillig til sådan et arrangement. Så vi har en masse tordenskjoldsoldater, der yder rigtig meget her. Så det er super flot. Så de frivillige, det er Vestbirk-borgere, og de, der så i øvrigt nyder koncerten, de kommer andre steder fra? Altså, det er Vestbirk-borgere og opland, kan vi sige, sådan, ja. Men ja, det er lokalt, at der er frivillige hjælpere. Er det karakteristisk, at det er nemt at skaffe frivillige her? Altså, i Vestbirk, ja, men ja. Jeg tror ikke, der er så mange andre steder. Nu skriver vi så 2017, men hvad med 18, 19 og så videre? Det håber vi på,
at folk vil være med til at bakke op omkring det, for så laver vi det igen. Vi har jo i august måned, har vi haft de sidste 10 år, en aktivitetsdag i den størrelseorden også, nede ved søerne. Og der er et fin opbakning år efter år, også fra de frivillige side. Så vi håber også, at koncerten kan blive tilbagevendende. Ja. Er der ikke en stor oprydning efter sådan et arrangement? Jo, det er der. Men som sagt igen, de frivillige de er super gode og effektive, så altså det er noget, vi kommer sådan forholdsvis nemt om ved. Yeah.